storkamp i England. Manchester United møder Liverpool. Vi placerer et par spil på kampen. Vi starter over Steinsack. Hvad vil du sige, United-Liverpool? Martial laver hat-trick. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, Rooney scorer, og United vinder. Så et kombineret spil. Så et kombineret spil på den kombination. Er der mange penge efter den, eller hvordan? Nej, det er der ikke. Vi sætter 30 kroner efter den. Jeg har også fidus til Manchester United. Om det bliver Rooney eller en anden, der scorer, det ved jeg ikke. Men jeg tror, de vinder med præcis et mål, og det vil jeg godt smide en 75 kroner efter. Jeg kan simpelthen ikke blive klog på den her fodboldkamp. Bortset fra med alle de følelser, som er i spil i den her kamp, så er der lige en klokke, der ringer, fordi da Mikkel Bischoff var her for et par uger siden, der henlagde han min opmærksomhed på Matteo Darmian, som spiller hårdt. Og så tænker jeg, følelsesladet, hårdt spillet kamp, 3,5 på, at Darmian får et gult kort i løbet af kampen, den får lige 30 kroner. Sådan, vurdering altså fra os, når der er storkamp, en af det, man ser frem til, når sæsonprogrammet bliver offentliggjort, nemlig Manchester United mod Liverpool.